Ja, men tak for ordet. Jeg skal på projektgruppens vegne, det er som sagt Morten Høgsbro Holm, han kommer op fra Helsingør Kommune. Så er det Gunnar Frigård her på BIPS, og så er det mig, som har stået for at lave klassifikationen bygværker. Og det tager cirka en halv time at fremlægge resultatet for jer sådan i grove træk, og fortælle jer lidt om processen, jeg har været igennem. Og I er meget velkommen til at stille spørgsmål bagefter, men det er lidt vigtigt, at vi lige kan få lov til at løbe hele præsentationen igennem, fordi der kommer sikkert forhåbentlig nogle svar på jeres spørgsmål undervejs, som vi kører igennem. Til det formål er der et lille, håber I kan se, der lige sidenummer nede på højre side der. Så kan I jo notere slide-nummer, hvis der er noget, vi skal vende tilbage til, for ligesom at, og hvis der er noget, der skal afklare, så er noget, vi skal uddybe, så er I velkommen til at notere det, så kan I komme tilbage. Først lidt omkring processen, jeg har været igennem. Det er sådan, at vi har haft en kæmpe stor mængde rådata til rådighed. Det har vi typisk haft i form af lister med en frygtelig masse navne og begreber på. Og de lister, vi har fået stillet til rådighed, det fremgår af den rapport, som I kan downloade på nettet. Der ser sådan her ud. Der står, hvem der har været bidragsydere, og vi har været godt og grundigt rundt omkring de forskellige brancher. Hospitaler, universiteter og private bygherrer og diverse eksisterende lister. Og sådan godt med data til os. Og i den bunke, vi fik op i kursus, der var både rum og bygværker og bebyggelser. Så en meget stor del har egentlig været at sortere rundt i, hvad var egentlig hvad i det her. En meget stor del i det har været at sortere omkring det her. Så en stor del har altså været at sortere rådata. Så har vi, da vi skulle lave klassifikationen for bygværker, så sad vi og kiggede på den her bunke af bygværker, og så blev vi enige om, at mekanismen blev brugt over omkring rum, som kører på funktion, og den faktisk passede vældig godt til den måde, vi håndterer bygværker. Så et langt stykke hen ad vejen er resultatet for klassifikation af bygværker, det ligner klassifikation af rum. Det er same, same, but different. Der er trods alt nogle forskel på, om det er bygværk eller det er rum, vi snakker om. Det kommer jeg tilbage til det senere, hvordan det ser ud. Så har vi i fuldstændig lighed med alle andre klassifikationsprojekter, der er lavet her, det vil sige både for bygningsdele og for rum, der har vi selvfølgelig lavet definitioner for bygværker. Samtlige bygværker er defineret med en klassebetegnelse. Det kommer jeg også lige tilbage til at forklare, hvad det går ud på. Så har vi ikke haft sådan rent ressource og tidsmæssig tid til at køre de store test, men White Arkitekter havde faktisk et konkret projekt, hvor de skulle klassificere bygværker, og de har været forsøgskanin på projektet. De vendte tilbage og sagde, at de synes faktisk, det fungerede fint nok til, at de i hvert fald sagtens kunne sende det i høring, uden dermed at sige, at det er det endelige resultat, vi fremlægger, men det er i hvert fald solidt nok til det, vi gerne vil præsentere for jer i dag. Så er vi offentlig høring, det er så i dag. Så er der en høringsfrist på 14 dage, den 31.1., hvor I har mulighed for at kommentere, både på rapporten og på indhold, og kommentarer skal angives i Konikos kommentarskabelon. Det er lidt en betingelse for, at vi kan behandle spørgsmål og svar, der kommer ind. Det har vi set på alle de andre projekter, og det er en meget stor hjælp, hvis man bruger den skabelon, for ellers så er det umuligt at finde vej i alle de her kommentarer, som vi får. Jeg skal sige, at vi er meget glade for kommentarerne, vi har fået også på rum. Det har været en stor hjælp, og mange af de ting, som vi har påpeget ved rum, har vi prøvet at tage hold for i forbindelse med udvejelsen. Og så når vi ser mængden, det er sådan lidt sjus, men cirka omkring 5.30, så er vi godt ved åbpelsen at sige, under forudsætning af, at det ser nogen, der kan ud, så er det lige færdig og klar til en endelig frigivelse af klassifikation af bygværker. Alt det, som Konevo laver omkring klassifikation, det er baseret på en standard, der hedder 12.006.2, og den er kommet til FD's version, der står for Final Draft International Standard. Det er en standard, som er under revision internationalt for øjeblikket. Med en stærk dansk repræsentation. Det er sådan Jan Karlshøj, som skulle have været i dag, men han har ikke gået op, kan jeg se. Og Kari Jørgensen fra Aalborg Universitet, Gunnar Frigård og undertegnet, vi deltager alle sammen i den internationale arbejdsgruppe, som bakker op på den her nye version og udgiver den. Den er altså kommet så langt nu, at indholdet det er meget valid, for det er sjældent, at man laver op på en FPS. Og den har stor betydning også for meget af det, som I skal se i dag, så jeg tager den lige med. Helt grundlæggende er der en model i UE, der siger, at man har ressourcer, der anvendes i en proces til at skabe et resultat, og alt sammen har egenskaber. Omkring bygværker, så er det selvfølgelig sådan, at når man har bygget, så får man et resultat. Så det er altså over i den her resultatkasse, som vores klassifikation i dag befinder sig. Missionen, vi er ude i, det er at skabe et fælles sprog. Vi er simpelthen ude i en mission, der handler om at skabe et fælles sprog på tværs af brancher. Og det gælder selvfølgelig både for bygningsdel og for rum, det gælder altså også for bygværker. Så missionen er at skabe et fælles sprog, man kan anvende på tværs af platformen, og uanset hvilken slags bygherre man er, så kan man altså bruge den her fælles betegnelse, som er på vej ind. Det er vigtigt at understrege, at den måde, vi har lavet det på, er ikke i konflikt med, hvad man kan af eksisterende data i dag. Det er ikke sådan, at hensigten er, at Konecos klassifikation skal gå ind og erstatte noget, man har. Det er en tillægsinformation, man kan lægge oveni,
sådan at man kan begynde at, hvad kan man sige, sammenligne data på tværs og lave sammenligninger på tværs af brancher og andet godt. Så det er altså ikke noget, der burde være i konflikt med noget eksisterende, og det er det ikke, fordi det andet er lavet på en lille anden måde, men det er altså noget, man kan bekende sig til, som det er fælles sprog i branchen. Det er det, vi vil. Det vi bruger det til, vi bruger det først og fremmest til at skelne bygværker fra hinanden. Altså klassiske bygninger, som det vi står i, men er også alle mulige andre former for bygværker. Det er sådan et hovedprincip i det, vi bruger det simpelthen til at skelne tingene fra hinanden forholdsvis hurtigt, sådan at man får en mening om, hvad det er for en slags bygværk, man kigger på. Det bruger man den her klassifikation til. Så vil jeg gerne understrege, at det er brancheuafhængigt. Det var meget tydeligt for os, da vi fik de her mange lister fra hospitaler, universiteter osv., så er det helt naturligt, at man organiserer sine bygværker, og for den sags skyld også sine rum, efter hvilken branche man kommer fra. Og hvis man er universitetsorienteret, så er det meget orienteret mod universiteter, og hvis man kommer fra hospitalsverdenen, er det meget orienteret mod hospitaler, og så fremdeles. Det, der har været vores opgave, det har været at lave en fælles branchestandard, som er neutral, og hvor alle de her brancher kan genfinde deres egne bygninger i, men som altså ikke lægger op til at være domænespecifik, men som er meget mere som en fælles platform at stå på, gennemføre det her fælles sprogkoncept, jeg har kommenteret for før. Så har vi, og det gælder for den sags skyld både bygningsdel og rum, men altså også for bygværker, så har vi arbejdet for uden 12.006-2, så har vi arbejdet efter en standard for ISO 704, der helt grundlæggende beskriver, hvordan man arbejder med terminologi inden for sådan et felt som det her. Og jeg skal vise jer nogle eksempler på lidt senere, hvad det sådan helt konkret betyder, at vi gør det. Det får I se lidt senere. Den her ISO 704, den er så grundlæggende, at den er skrevet ind til det, man kalder en normativ reference ISO 12.006-2, og det vil sige, at den er også fuldstændig i tråd med det, man gerne vil. Vi vil gerne arbejde internationalt orienteret på den her måde, vi laver vores klassifikationssystem på. Så er der sidste år dukket en ny standard op, som hedder ISO 222-74, der handler om, hvordan man udvikler internationalt klassifikationssystem. Det var en standard, som vi fik kendskab til undervejs med 12.006-2. Det var faktisk Bodil Nistrup Madsen her i København, der gjorde os opmærksom på, at det skulle være, at vi skulle interessere os lidt for den. Det er en fantastisk interessant standard. Den gør det faktisk rigtig, rigtig godt. Og der er meget af det, som jeg bare må konstatere efter min bedste overbevisning, at det kan Kuneko vinge af og sige, at det er også det, vi gør. Så standarder har en tendens til at bide sig selv og henvise til hinanden, og jeg synes, at man, når man kigger på den her, så har vi i hvert fald fået et godt fundament for det stykke arbejde, vi har lavet. Et eksempel på det, man bliver udsat for, når man sidder og laver sådan noget som det her. Hvis man går ind på ordnet.dk og søger på bygværk og beder om at få eksempler frem, så kommer der den her liste op. Og når man kigger ned over sådan en liste som den der, så når man sidder og pinder i det, og vi har været af evig eneste år igennem, skulle jeg sige, jamen så er det meget tydeligt, at noget af det er bygværker, jævnfør definitionen, som jeg kommer tilbage til lidt senere. Noget af det er ikke bygværker, og noget af det er noget helt andet. Så det har været et meget stort stykke socialt sorteringsarbejde at pille rundt i. Grunden til, at jeg har taget den med, det er for at vise, at det er sådan en typisk liste måde at gøre det på, og den ligner sådan en stort set de liste, vi fik stillet til rådighed. Det vil sige, det vi forventer at se, hvis man kommer ud i et sted, det er typisk en listeordning, det kalder man et enumerativt klassifikationssystem. Det er ikke det, vi har. Vi har noget, der er et faceteret klassifikationssystem, en indgangsklasse i stedet for. Men det har altså været sådan nogle rådbaser som dem der og de her ord, og det har afstedkommet nogle interessante diskussioner undervejs. Hvor skal man placere det ene, hvor skal man placere det andet? Og det er så det resultat, vi fremlægger for jer i dag. Altså, vi har haft en rådata i form af listerne af bygværker fra mange kilder. Så har vi kigget efter et tema. Det er sådan, at når man laver klassifikation, så skal man have et klassifikationstema. Vores tema, det kører på funktion efter bygværk beregnet til et eller andet. Og det er også i omført 12.006-2, det siger, at man får en funktion eller en kombination af det, hvis man har lyst til det. Så vores klassifikation er altså baseret på det her funktionstema. Vi har jagtet lidt noget stabilitet. Vi kan ikke gøre det lige så stabilt som bygningsdele. Vi mener, at den måde, vi er kommet frem til på nu, er det nok det mest stabile klassifikationstema, vi overhovedet kan finde. Det er, om det ikke er voksstille, så er det i hvert fald meget pålideligt. Så har vi jo det her trick omkring synonymer, som vi meget gerne vil reklamere for. Men det handler jo om, at i Kuneko er det tilladt at kalde ting det, man plejer. Det er altså ikke, man behøver ikke slæve rundt på alle mulige betegnelser. Vi opfinder det helt legalt, og det er faktisk ønskeligt. Man bliver ved med at kalde ting det, man plejer at kalde dem. Kuneko vil meget gerne have fat i de synonymer, så man kan søge på dem tværs, men det er en ret stærk parameter, vi har med her. Vi har også måttet konstatere, at det er faktisk noget, der er med til at gøre, at brugerne af Kunekos klassifikationssystem ret hurtigt føler sig trygge og hjemme i det, fordi
fordi man kan genfinde de ord, som man plejer at lede efter. Det er i hvert fald helt klart indsigt. Og de her synonymer har vi også efter bedste evne prøvet at sortere i, så godt vi nu kunne. Der står et enkelt eksempel i rapporten, og det er for eksempel på min fod. Så har vi noget, vi kalder ustabile undertyper. Det kommer jeg tilbage til, men vi klassificerer til et bestemt niveau, og så er der noget, man ikke rigtig kan se derefter. Det kommer jeg lidt ind på, så det ligner i princippet alt det andet. Så har vi ellers begyndt at opbygge et klassifikationshierarki, som I skal se et eksempel på, hvordan vi har gjort lidt senere. Så vi har simpelthen lavet klassifikationshierarkier med tilfælde med definitioner, da vi havde sådan nogenlunde styr på, hvordan vi kunne tænke os, at det skulle se ud. Og da vi var færdige med det, så har vi taget alle de ting, vi har sorteret frem og sat det ind på plads. Så resultatet skulle gerne være, at alle de rådata, vi har fået stillet til rådighed fra mange forskellige kilder, dem kan man søge på i Konecos database, eller man kan søge på et EPF-fil, så kan man genfinde de her ord, som vi har haft. Det er det, der skulle være helt sikkert. Så har vi bygget op. Så er det på tide med en definition. Bygværk, det har vi oversat fra det engelske ord Construction Entity. Definitionen stammer fra ISO 12006-2, den nye udgave. Og definitionen lyder, at det er en uafhængig del af det byggede miljø med en karakteristisk rummelig struktur, der understøtter mindst én funktion eller brugeraktivitet. Det er da lidt vigtigt for os, at de her definitioner, som vi laver, at de som udgangspunkt er i orden i eksempel med den her 12.6.2, og det er en rent dansk oversættelse af den definition. Når jeg er ude og underholde om Konecos-projektet andre steder og i andre brancher end byggebranchen, så plejer jeg at sige, at hvis jeg skulle vælge én ting, som jeg personligt kunne få lov til at tage med fra det her projekt, så er det vigtigheden af at have definitioner. Det er helt centralt. For at vide, så kan vi simpelthen ikke finde ud af, om vi snakker om det samme. Så hermed sagt, det er en meget væsentlig del af arbejdet. Det er et eksempel. Ja, altså vores illustrationer fra tidligere med sådan et almindeligt lægehus, det der, eller sådan en bygning, som vi er i dag, det burde give sig selv, at det overfylder i hvert fald helt grundlæggende vores definition. Det, som Koneko har med, som andre ikke har med, eller man i hvert fald ikke vil kunne finde i nogle af de her bygværklister, det er, at vi har også nogle konstruktioner som det her med. Det betragter altså også en bro og en tunnel, den slags ting og sager som bygværker, så den smager lidt af anlægsbranchen også. Og det skyldes, at vi havde en hel del input fra anlægsbranchen, den var ikke fuldskørende, men det der var, har vi taget med. Og sådan noget som vej og sti, fortov og cykelsti, det er også med. Og så er der også sådan lidt spøjse ting som det her, altså noget sådan noget som forlystelser og den slags ting, så er. Men havde vi noget hovedpine med at få indplaceret, vi mener, at vi nogenlunde lykkedes med det. Men det er helt klart også et bygværk, den opfylder betingelsen. Og det med, hvad jeg har sagt, at fordi det kunne man godt forledes til at tro, at bygværk kan komme med bygninger at gøre, det er meget mere end det. Det er ikke voldsomt meget mere, men det er trods alt en del mere, som vi har med i vores liste. Måden det ser ud på, hvis vi graver ind, det er sådan, at vi har lavet fem hovedklasser, der sidder sådan derovre. De bliver betegnet bygning til menneskelige behov, bygning til menneskelige virke, teknikanlæg, infrastrukturanlæg og landskab. Og jeg kan altså allerede lige så godt nu sige, som ligesom fuldstændig vi har sagt ligesom rum, og ligesom vi har sagt med bygningsdel, vi har ingen diverse klasser, vi har ingen øvrige, eller andet, hvad man nu kunne finde på. Det findes ikke i Konecos, det er non-existent. Ud fra en betragtning om, at vi egentlig simpelthen ikke er nødvendigt, fordi vi har definitioner på samtlige klasser, vi burde dække det, vi er på jagt efter. Så det findes ingen diverse. En helt central del, når man beskæftiger sig med de her ISO-standarder, det er ISO 704, der siger, at noget man bygger sådan her op på, det er, at man har definitioner på samtlige klasser. Så det, der i virkeligheden styrer indholdet, det er de definitioner, som jeg lige lister heroppe, som I kan se. Vi kan f.eks. til den her bygning til menneskelig virke, der er definitionen på klassen, det er bygværk beregnet til menneskets fritids- og erhvervsaktiviteter. Det er definitionen på klassen, og det er sådan, at det, der står herude, det er definitionen, det er det, der gælder for klassen. Det er simpelthen klassebeskrivelsen, og noget af det, der står herude, det er det, man kalder en primær term, sådan så vi bedre og hurtigere kan referere til den osv. Men problemet f.eks. med teknikanlæg, det er, det kan jeg forstå på mange måder, så det skal bare ses som sådan en af de bedste primære term, vi kan finde på. Men det er som sagt tilladt at kalde tingene jævnfør synonymbegrebet, hvad man nu har lyst til. Så bruger vi bogstaver. A, B, C, D, E. Vi bruger det latinske alfabet. Vi bruger ikke A, Ø, O. Vi bruger ikke I og O, for det kan forveksles med 1 og 0. Så det er bygget op på samme måde, fuldstændig ligesom de øvrige klassifikationer, vi har lavet. Så det er måden at gøre det på. Og det vi så lige skal sige, det er, at vi har brugt altså 5, og vi har 24 bogstaver til rådighed. Så hvis der er nogen, der ønsker udvidelser, så burde der være rigeligt med plads til at sætte noget ekstra på, hvis det skulle blive nødvendigt. Lad os prøve en gang at dykke og se, hvad sker der så, når man laver en successiv underklassificering. Og jeg har valgt at tage bygning til menneskelig virke ud som eksempel på, hvordan det ser ud.
Altså, vi havde en primær term i form af det blå, vi har en definition til højre, og så har vi kendebogstaven til venstre. Og så har jeg taget de næste tre underklasser med, der dukker op her. Det er sådan noget som administrationsbygning, produktionsbygning og handelsbygning. Det er primære termer, som ligger under klassen bygning til menneskelig virke. Vi har også definitioner, som vi kan se her. Og jeg lovede lige at vende tilbage til det her med ISO 704-principperne for, hvordan man laver definition. Og det er faktisk noget, vi har haft stor fornøjelse af i vores arbejde. Det går ud på, at vi kan se, at bygning til menneskelig virke her. Og der er reglen, at det, der står her, det nedarver man som en start hernede under, inden man begynder. Og det betyder faktisk, måtte vi erkende, da vi gjorde det. Det første udgave, vi lavede omkring bygningsdel, havde vi ikke gjort sådan, men vi har lavet det hele om, så det passer til den her metodik. Og jeg må sige, når man sidder og arbejder med det, så bliver det pludselig meget klart, om man har lavet klassifikationen korrekt, eller om man ikke har lavet det korrekt. Det bliver soleklart. Og det betyder også, at vi er sådan ret overbevist om, at det resultat, vi ligger, det godt være, at der mangler noget. Det kan også godt være, at vi er helt færdige. Men selve metodikken, der kører ned bagved, den kører efter den her 704-princip, og det fungerer fantastisk godt. Så den er bygværket bygget op om, det er rum bygget op om, og det er bygningsdelen også bygget op om. Igen, så gælder der den regel, at det er definitionen, der styrer klassen, og ordet til venstre er bare en primær term, som man hurtigt kan genkende. Og så sætter vi selvfølgelig bogstaver på, og når man har to bogstaver på her, det gælder samme regel som før. Ikke nogen EVO og ikke nogen EVO. Det er bare en kilde. På det niveau her, der har vi i alt 33 klasser på nummer 2 niveau. Og der er også plads til 576, så der skulle også være rigelig plads til at vide det. Administrationsbygninger. Prøv at kigge på den, zoome ind på den, hvad der sker der. Ja, så er det sådan, at der kommer den sidste niveau, vi så har med. Vi har nemlig kun et 3-niveaus klassifikationssystem. Så har jeg taget kontorbygning, servicebygning og beredskabsbygning med. Og igen, så gælder her også, at vi kører med definitioner herude til højre. Og der gælder samme regel som før, hvor vi før har arvet bygning til menneskelig virke ned her. Så sker der i underklassen, at administrationsbygning bliver arvet ned her, som vi lægger ind til det første kriterie her. Og det gør igen, som jeg sagde før, når man kommer herned, så bliver man nødt til at være meget konsekvent med det inddelingskriterie, man laver. Man kan ikke begynde at mixe underlige ting hernede, så går det nemlig væk. Det har vi prøvet at være efter bedste evne, hvis ikke vi har tabt overblikket undervejs, det håber jeg ikke. Når man kommer ned på tredje niveau, så får vi en trebogstavskode her. Det vil sige, at kontorbygningen kan klassificeres som BAA, det er sådan en kendebogstav, det er sådan en anker, vi har, som vi kan kende. Der er ingen betydning bygget ind i de bogstaver. Det må jeg godt lige skynde mig at sige. Der er absolut nul betydning bygget ind. Og selvfølgelig også med det for øje, at man har så mulighed for at oversætte det til engelsk, så er der ikke nogen betydning, det betyder ingenting overhovedet. På det niveau her er der 133 klasser. Hvis man skal sige, det er lidt populært, så betyder det faktisk, at vi har 133 forskellige typer af bygværker. Personligt er jeg lidt overrasket over, at der er så mange bygværker. Det havde jeg nok ikke forventet, da det gik i gang, men det viste sig altså nødvendigt, hvis vi skulle kunne skelne imellem det. Så er vi helt op på det antal, og sådan er det. Så I skal se på det på den måde, at 133, det er de antal bygværker, vi egentlig nåede frem til af klasser. Der er mange flere navn, der er mange flere synonymer, men 133 klasser. På det niveau her har vi 24 i tredje muligheder, så det vil sige, at vi når op på 13.824 klasser. Vi har brugt 133, så der skulle være rig plads til udvidelser, hvis der var nogen, der skulle ønske sig. Det er klassifikationen, som den er lavet. Den ser sig sådan ud. Vi har et øverste niveau, vi har et mellemniveau og et laveste niveau. Det er der, vi stopper. Og det er et valg, vi har gjort. Vi stopper simpelthen på tredje niveau. Der er nogle steder, vi måske godt kunne være gået dybere, og nogle steder, hvor vi ikke havde behøvet det. Men det er simpelthen et valg, vi har gjort at stoppe det, og så er det rigeligt til, mener vi, at man kan identificere og genkende det, vi har brug for at genkende. Vi kommer ikke udenom at snakke lidt omkring egenskaber på bygværket. Og jeg vil lige give nogle korte eksempler på, hvordan sådan noget kunne se ud. Altså man har sådan en CSS-klassifikationskode som den her BDA, så er der en tilhørende definition, som man kan stoppe på Legos arbejde, og så har man det, man kalder en modeterm. Og det er sådan set hele essensen i arbejdet, det er de tre der, det skal man lige være lidt familiær med. Så er der det her trick med synonymer, som jeg kun varmt kan anbefale, og jeg opfordrer jer til, hvis der er nogle bygværksnavne i mange, kom endelig med dem, så skal vi gøre alt, hvad vi kan for at få sat dem ind. I det her tilfælde, så er det halvt sportsfald, kan der også nogle gange bare problemet med ordet halvt er, det kan dække over alt muligt andet, hvis man lige tænker lidt over det. Men i det her tilfælde er det synonym for en sportshal. Og så kommer de her undertyper i form af undertyper til sportshal, tennishal, badmintonhal, hvad det skulle finde på. Det der er problemet, når man kommer hen, det er, at det her så begynder at blive svært at finde et stabilt inddelingskriterie. Det bliver sådan lidt mudret, så derfor har vi altså valgt at stoppe på tredje niveau. Og så kan man altså genkende for eksempel både tennishal og badmintonhal, sportshal og kode BGA. Det hører til klassen.
Det var kort omkring det. Der kommer lidt flere med de her egenskaber lige om lidt. En af de ting, vi fik feedback på, og som var meget tydeligt på vores høring omkring rum, det var, at der var egentlig et behov for, når vi talte om rum og de antagelige samme bygværker, at man havde brug for at bruge Cornelius klassifikation til mere end bare én kode. Altså man havde egentlig brug for at sige både, hvad bygværket eller rummet oprindeligt var designet til, men også brug for, hvad det egentlig bliver brugt til, de to dele der. Og det har vi valgt at sige og få ind i ved at sige, at det måde, det skal løses på, det er simpelthen ved at styre det ved hjælp af forskellige typer af egenskaber. Men det er samme klassebetegnelse, man bruger. Så hvis I forestiller jer, at det her det er sådan en oversigt over en egenskaber, vi kunne hægte på et givet byggeri, jamen så kunne man sige, at det kan godt være, at en hal, der oprindeligt er designet til at være en sportshal, men den bliver altså også øvrigt anvendt som medborgerhus. Den tanke kunne man godt få. Og det kunne være, at man anvendte den som klubhus, den har sådan en anden klasse. Det kunne også være, at man brugte den som opbevaringsbygning, også kaldet materialebygning. Eller hvis man gik helt amok, så er der også en skolebygning, og så fremdeles. Det der er pointen her, det er, at Cornelius klassifikation passer egentlig ind. Det er kun et spørgsmål om, hvor mange egenskaber man kunne tænke sig at bygge op mod, og så må man styre de oplysninger på separate egenskaber, som man har tænkt. Det vil godt give lidt debat efterfølgende, og det vil vi meget gerne have op at køre. Det var i hvert fald helt klart et issue omkring rum, og spørgsmålet er, om det er det samme, der gør sig gældende her. Men der er ikke noget i vejen for, at Cornelius klassifikation kan gå ind og bruges på den her måde, i hvert fald. I den her bunke af data, vi havde til rådighed, der er det sådan, at da vi havde fået sorteret rummet fra, og vi havde sorteret bygværkerne fra, så endte vi op med en bunke, som vi tillader os at betegne som bebyggelser. På engelsk bliver det benævnt building complex. Jeg synes måske ikke building complex og den danske oversættelse bebyggelse er sådan lige i skabet, men nu ser vi altså sådan ud indtil videre. Og der er selvfølgelig en tilhørende definition på det. Den har jeg ikke taget med, men jeg vil bare lige vise nogle ord, som i øvrigt stammer fra ja, hele den her bunke, vi har til rådighed. Og grunden til, at jeg har taget den med, det er for at sige, at man kan altså stadig risikere at skulle søge på ord inde i Cornelius søgemaskine, som man ikke kan finde, for de her ord, de er ikke klassificeret pt. De findes simpelthen ikke i Cornelius begrebsapparat indtil videre. Men de er der, og vi kender dem, og vi har dem stående i lister, men de er ikke klassificeret som sådan. Det her med det sagt, det fremgår jo også i rapporten, at det er en afgrænsning, vi har taget med, så det er det. Det man kunne bruge det til, hvis jeg skulle tage sådan en Flemming Vestergaard-tegning her fra gamle dage, så hvis I forestiller jer, at man har sådan en bebyggelse, sådan en traditionel boligbebyggelse med boligblok, og man har parkeringspladser, og man har cykelskruer, og en lille sød varmecentral har man også fået tegnet, og der er veje og stier. Jamen det man kan bruge det her til, det er simpelthen at klassificere de enkelte bygværker hele vejen rundt, sådan at man kan genkende tingene fra hinanden. Og jeg har bare taget det her med som et lille eksempel på, hvordan at given building complex, altså bygelse, hvordan man kan identificere og genkende de enkelte dele, der indgår, som er i form af bygværker, og det kan I se på den her lille oversigt her. Som I også kan se, så har vi jo mere med, end bare selve sådan noget som huse, vi har også stier og boldbaner og parker og vej og parkeringsplads og den slags ting. Så det har vi også med. Så det bruger dæk sådan det mest almindelige. På et tidspunkt i vores projekt, der var det meget tydeligt, at vi blev nødt til at forholde os til BBR. BBR er jo der, hvor man indberetter ting. Den er meget bygningsorienteret. Og den måde, vi har gjort det på, det er, at vi har taget begreberne, som findes i BBR. Der er 28 begreber, alt i alt. BBR har haft et forsøg med at lave den udvidede version, men den udvidede version er udtrykkeligt udgået, så den har vi ikke forholdt os til. Vi har kun forholdt os til de 28 grundlæggende. Og det har vi gjort på den måde, at de ord, som står inde i BBR, har vi taget med, og vi har puttet dem ind i vores klassifikation. Og så er der jo lavet en mapping-tabel inde bagved, som man også godt kan se, hvis man har brug for det. Og for at give et eksempel, så er det sådan, at i BBR har man kode 130, der dækker rækkekæde eller dobbelthus, og som er defineret sådan her i BBR, der har vi en tilsvarende klasse over i CSS, som hedder A, A, B, flerfamilieshus, som vi definerer som et boligbygning, beregnet for flere husstande ved individuelle faciliteter. Det er sådan, at man kan ikke lave en en-til-en mapning. Det kan ikke rigtig lade sig gøre, fordi at nogen peger noget andet sted hen. Men det betyder så bare, at hvis der er en BBR kode 130, som peger mere et sted hen, jamen, så optræder den flere steder, og så må man jo så se afhængig af, hvad man har brug for. Og det er ikke fordi, at der er noget galt med BBR, det er fordi, så skyld heller ikke, fordi der er noget galt med CSS. Det er bare noget at gøre med, at det er lavet på to forskellige måder, så derfor bliver mapningen på den måde ikke engang. Men vi synes, det var vigtigt at nævne, fordi vi ved, at der er mange bygningsarter, som skal indrapportere den her vej. Jeg tog lige og tog de første 8 stykker her, og tog dem med. Og der er faktisk kun 7, undskyld, men det var mig. Og de bliver så mappet til 6 klasser herovre i CSS.
Man kunne måske pege på noget interessant, der handler om den her DBR-190-klasse, den der hedder øvrige diverse. Og sådan en har vi jo ikke, men det har vi så lidt alligevel. Det man gør hos os, det er, at man peger på niveauet ovenover, som er bare for det, der hedder beboelsesbygning, og så kan man altså få fat i de her lidt mere abstrakte ting generelt alligevel. Det er måden, vi har løst diverse øvrige på, vi går et niveau op i stedet. Et lille eksempel, hvor jeg har hægtet lidt flere egenskaber på, så vi tager sådan en sportshal fra før, der ser sådan her ud. Så var det her trick med, at vi som udgangspunkt gerne vil bruge CSS til, hvad den er beregnet til. I det her tilfælde er det en BPA, en sportsbygning. Og man kunne så sige, at jeg anmelder den som skolebygning, så kunne den få nogle yderligere egenskaber hægtet på derudaf. Så sagde jeg indledningsvis, at det stykke arbejde, vi har lavet, det er ikke i konflikt med eksisterende data. Og det betyder for eksempel, at hvis man har en BBR-kode 530, som går på sportshaller, jamen så er det bare en ekstra egenskab, man sætter på. Og for den sags skyld, i det her tilfælde har jeg valgt ordet Bjergmarkshallen, den ligger i Holbæk. Jamen så kender man stadigvæk Bjergmarkshallen på Bjergmarkshallen. Der er ikke noget, man skal gå ind og lære noget om, fordi nu på CSS kommer man smart. Det, der er helt trillet, og det, der giver det her fælles sprog, det er, at man har de her CSS-klasser heroppe, som gælder på tværs af det der trillet. Så det er altså ikke meningen, at man skal tilbage og erstatte eksisterende data. Det er meningen, at man kan berige de data, man allerede har. Så kunne man have sådan nogle almindelige ting på, som arealer. Det vil jo også være typiske egenskaber på kanten. Eller det kunne være noget med energiklasser, og hvordan sådan noget ser ud. Det skal jeg ikke komme nærmere ind på, bare for ligesom at illustrere, at CSS' klassifikation, det er altså en egenskab, som man hægter på den givne bygger. Det var sådan set klassifikationen, og hvad der lå i den. Så er der lige to ting tilbage. Det ene, det handler om, hvordan man identificerer bygværket, og det andet, det er om, hvordan man søger et resultat. CSS' resultat består dybest set af fem forskellige ting. Vi har klassifikationen, som vi hører om i dag. Så har CSS et andet ben, der handler om identifikation, som også er en vigtig ting, som er meget anvendt over i bygningsdelene. Så har man opmålingsregler, man har egenskaber, og man har informationsniveau. Jeg vil ganske kort komme ind på det her omkring identifikation af bygværker, og hvordan man kunne håndtere det, hvis man havde brug for det. Jeg vil gerne understrege, at det er en mulighed. Det er ikke noget, der som sådan påvirker klassifikationen, men bare for at give et eksempel på, hvordan kunne man bruge det her sådan i praksis. Det er sådan, at vi bruger en række prefikstegn, som vi lister op her, i forbindelse med identifikation. Og de prefikstegn, bortset fra det øverste, de fire øvrige hernede, de er internationalt anerkendte prefikstegn, man bruger i den kontekst, fuldstændig magen til det, vi gør. Det er altså ikke noget, vi har fundet på her i Danmark, synes det kunne være smart. Det er en kendt metode. Hvis man nu forestiller sig, at jeg ejer af et fabriksanlæg med en masse fabriksbygninger, så vil jeg gerne have identificeret fabriksbygning nummer 1. Og det jeg gør, det er, at jeg slår op i CSS' klassifikationstabeller, så finder jeg ud af, at den bliver under klassen fabrikationsbygning, den har klassekode BBA. Det der så er reglen, det er, at den her BBA, den følger med over identifikationen, sådan, så er der sådan en umiddelbar genkendelighed i, hvad det er for noget, vi snakker om. Det betyder, at reglen er, at over i CSS, så skriver man havelåg BBA1, det betyder simpelthen bare fabriksbygning nummer 1, fabriksbygning nummer 2, fabriksbygning nummer 3, så fremdeles. Og hvis man bruger det her kodesprog, så er man, det er det, vi blandt andet beder softwareleverandøren om, jamen så er man godt kørende sådan internationalt på den måde, man har det på. Så vil, hvis vi øvrigt har stillet bekendtskab via kurset, sige, hov, det er jo den samme, som vi bruger over ved bygningsdelene, hvordan pokker skilter man ideeret. Og det gør man også, det har man taget helt højt for i den her standard, vi bekender os til, at man sætter sådan en firkantet parentes foran. Så hvis forveksling er mulig, så kan man sætte sådan en firkantet parentes foran. Nego har så valgt at sige, at A betyder bygværker. Længere er det sådan set ikke. Og så kører man altså videre med koden bagefter. Og på den måde kan man altså skelne og lade de her koder optræde i store samlinger, uden at man af den grund kløjer sig det. Og det er, vil jeg godt lige understrege en gang til, det er altså noget, vi har fundet på, det er kendt stof. Det er internationalt anerkendt måde at gøre det her. Det sidste, jeg lige kommer ind på, det er om, hvordan man sad med at søge i de her 133 plus 33 plus 5 klasser af bygværker. Og der er i princippet tre metoder, hvor man kan finde rundt i resultatet på. Det ene er, at man kan tage rapporten, som ligger på nettet, og bag som bilag, det har jeg altså ud, der ligger vores regneark, som er det her stykke værktøj, vi i alt besked har siddet og arbejdet i, printet ud som PDF, og det kan man så sidde og søge i, efter hvad man nu har brug på almindelige søgemetoder. Det er jo sådan den mere saviske vej. Vi vil nok hellere anbefale, at man bruger det, som Conego har fået lavet, gennem at få lavet nogle apps, hvor man enten kan få det på sin telefon eller på sin pad. Og man kan simpelthen ind i Google Play eller i App Store og søge på Conego, så kommer den her lille app frem. Og den kommer frem, så opretter man et brugernavn, og det den gør, det er, at den kigger ned i en fælles database, som Conego hoster,
Og jo flere tabeller, der bliver færdige, jo mere data bliver der læst ned i. Det, der er fordelen ved at bruge den der app, det er, at man søger på tværs af alt. Man søger på tværs af bygningsdele og rum og bygværker og alt ligger. Så kan man jo så tage stilling til, om man vil bruge det ene eller det andet. Det giver faktisk et godt overblik, og så giver det lidt interessante ting, at man søger på nogle termer, så kan man se, hvor mange ord vi egentlig bruger om den samme ting alligevel. Så det kommer ind på et kontekst, man bruger det. Det skal man så selvfølgelig lide. Tænkningen er så meget for de her apps eller smartphones, så kan man gå ind på www.classification.dk. Det er fuldstændig det samme database, man kigger ned i, og så kan man søge dernede fuldstændig det samme. Det er samme tabeller. Den her app herovre, det kigger ned i den her, så det burde være fuldstændig det samme datagrundlag, man kigger på. Det ved vi af erfaring fra rummene, at det virker godt. Vi havde et eksempel med en ganske almindelig etageplan, som skulle klassificere sin rum, og det tog sådan cirka 20 minutter, fordi der var det her værktøj til rådighed. Så det burde være en rimelig tilgængelig måde. Og det er også derfor, at det er meget vigtigt, at hvis vi mangler nogle ord eller nogle termer, så kom endelig med dem. Vi er lidt pragmatiske med formen, vi får dem i. Så længe vi får ordene, så skal vi nok sørge for at putte dem ind de rigtige steder, vi skal vel og mærke selvfølgelig. Ja. Det var det, der var at sige om det. Den høringsskabelon, som du snakker om, der går også ud fra, at hvis du gerne vil have konkret input til termer og andet, så er det også via den høringsskabelon. Ja, egentlig. Jeg vil være så pragmatisk at sige, man kan godt, hvis I nu forestiller jer, at man har en liste med nogle ord, jeg kan finde, og I måske ikke lige føler jer tryg ved det, så er det helt okay at sige, at man har et høringskontakt, at vi mangler nogle termer, se vedlagt liste. Det synes jeg er helt i orden. Men det input skal komme via den der, for altså, I kan simpelthen ikke styre, der kommer for mange høringskommentarer, det bliver for svært også.